Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Hej så. Så blev det den 13. og det er min tur til at overtage den fantastiske julesnak. Jeg har fået to ord, som jeg skal bruge, og det ene er Simon Jul, og det andet er Gløgg. Så jeg vil prøve at fortælle videre på denne fantastiske historie. Jeg skulle snakke videre på Davids historie, og han sluttede som sagt med, at Stockholm finder den gave her. Han ved ikke helt, hvad det er, så han skulle lige i gang med at pakke den her gave op. Men det er det, han gør det, så træder Simon Jul ind. Og vi kender alle sammen Simon Jul og hans fantastiske ninja-færdigheder, så han får simpelthen snydt Stockholm og får stjålet den her gave fra ham. Simon Jul, han tager sig hjem med den gave her, åbner den og finder ud af til hans store glæde, at det er en kæmpe kasse gløgg. Han vælger sig så for at sidde og drikke det her gløgg. Han varmer det op for et glas, han får to. Han får simpelthen drukket hele den her pakke. Han er lidt småfuld og finder så ud af, at han skal da lige en tur til Grønland. Han vil da hen og besøge julemanden. Simon Jul, han vælger så simpelthen tage en tur til Grønland, finde julemanden, finde hans værksted og få snakket med julemanden om at få lavet en speciel gave lige til ham. Den gave skal de så tage i gang med, og han beslutter sig for, at det skal være en. Yes, men det her, det var mit bidrag til årets julekalender her den 13. I må have en rigtig god jul alle sammen og godt nytår. Jeg håber, vi ses på stadion.